Kom nærmere, kom nærmere, kom nærmere. Vi har kage, og vi har tørvejr. Har vi kage? Ja, vi har. Kom nærmere, kom nærmere. Vi skal til et meget vigtigt emne her. Den tredje dagens tredje og sidste debat. Velkommen til Borgercaféen her i Gladsaxe Dane, hvor det er en fast tradition, vil jeg kalde det nu, hvor vi diskuterer vigtige emner med byens byrådspolitikere. Kom endelig nærmere, fordi I har her muligheden for selv at stille et spørgsmål, og i øvrigt bare høre, hvor de her tre politikere lægger deres snit inden for det her emne, vi nu skal tale om nu, nemlig hvor vi trækker grænsen mellem en hjælpende hånd og en utidig indblanding, når det drejer sig om familier, der lykkes eller ikke lykkes. Jeg går lidt nærmere ind i spørgsmålet lige om et øjeblik. Først skal vi lige have en præsentationsrunde. Martin, du kan starte. Jo, tak. Jamen, jeg hedder Martin Samsing og sidder i byrådet for Socialdemokratiet, hvor jeg har siddet siden 1. januar, så jeg er stadig en af de nye. Jeg er næstformand for børne- og undervisningsudvalget, og så sidder jeg i kultur-, fritid- og idrætsudvalget og i sundhed- og rehabiliteringsudvalget. Sådan. Ja, mit navn er Sadal Benli, og jeg er viceborgmester her i kommunen, og udover det, så sidder jeg i børne- og undervisningsudvalget, sidder i det, der hedder børne- og ungeudvalget, og der sidder jeg også i økonomiudvalget, sidder også i kultur- og fritidsudvalget. Så sidder i en række udvalg, og har også beskæftiget med det her emne, blandt andet som formand for børne- og ungeudvalget, har været tæt ind på nogle af de, kan man sige, problematikker, som vi skal til at diskutere lige om lidt. Og derudover så er jeg også spidskandidat til det kommende folketingsvalg for SF her i Københavns Omegn. Nå, det er jo også, det er jo valgår. Ja, det er valgår, man skal have det med. Ja, Claus Wachmann. Ja, jeg hedder Claus Wachmann. Jeg sidder i Gladsaxe Byråd for Radikale Venstre, og det er min anden periode. Og i al den tid har jeg været formand for børne- og undervisningsudvalget, hvor det her jo falder ind under i meget høj grad. Desuden så sidder jeg i år i, eller i den her periode, sidder jeg i psykiatri- og handicapudvalget, hvor det også er super relevant, hvor det ender jo de sager, som vi ikke får håndteret på ordentlig vis her. Tak skal du have, Claus. Og med det, jeg er også en håndtag. Nej, det ved jeg ikke. Det må I selv bestemme. Martin, vil jeg starte med dig og det her spørgsmål, overordnet spørgsmål. Hvor trækker vi grænsen mellem en hjælpende hånd og en utidig indblanding? Det drejer sig selvfølgelig om kommunen, hvor meget man skal blande sig. Der er en masse af tiltag. Dem kan vi komme ind på lidt senere, på hvordan man opsporer nogle problemer og udfordringer i familier og hos børn og unge. Er du tilfreds med det indsats, der er fra kommunen nu? Eller hvor trækker du grænsen? Jeg synes jo godt, når man kigger på de der tal, hvor man kan se, at første gang vi hører noget om nogen, der er i problemer, så er det altså børn, der er oppe i at være på den forkerte side af 9 år. Ikke? Der synes jeg jo godt, at vi kunne iværksætte nogle tiltag, der gør, at vi finder ud af det lang tid før. 9 år, altså, 4 måneder er gennemsnittet. Ja, præcis. Ikke? Og et eller andet sted er det jo også, det er jo også i anerkendelsen af, at det er, jeg er selv forældre. Det er ikke noget, der er nemt. Altså, det tror jeg ikke, der er nogen, der synes, det er at være forældre. Hvis man selv oven i købet ved siden af det skal kæmpe med nogle af de der helt basale forhold i livet, som med at få tag over hovedet, eller mad på bordet, eller med at få et arbejde, eller med at føle sig dygtig og værdsat, så er det måske ikke nemmere end da. Og derfor så tror jeg, at en hjælpende hånd på det rigtige tidspunkt er rigtig vigtig. Ja. Sadal Benli. Jamen, altså, hele dilemmaet her er jo, hvornår griber vi for meget ind. Ja. Vi skal jo helst ikke skabe et Big Brother-samfund. Det tror jeg ikke, der er nogen, der har interesse i, og det skal vi selvfølgelig også undgå. Men der er ingen tvivl om, i forhold til det her område, der har vi jo, efter min mening, Gladsaxe fået opbygget et godt system til at kunne opspore, og også, kan man sige, få reageret og handlet på nogle af de udfordringer, der kan være i konkrete familier. Det er ikke altid optimalt, og der er det også vigtigt. Jeg tror, at noget af det vigtigste lige præcis i den her problematik, det er, at kommunen, det vil sige, når borgerne møder kommunen, i de her situationer, at de føler sig hørt, og de føler sig sådan set inkluderet i det, der sådan set sker og kommer til at ske vedrørende deres børn, eller hvad det nu er, problematikken handler om. Så for mit udgangspunkt er, at vi skal ikke skabe et Big Brother-samfund, men det er vigtigt, at vi har de systemer, hvor vi sådan set, hvor også gennem via data, kan opspore og også gribe ind, fordi alt under at videnskab viser, at hvis vi kan gribe ind, når de børn er mellem 0 og 6 år, jamen så kommer vi jo rigtig langt, så redder vi den for, og måske et helt andet galt sted på et senere tidspunkt, som vil være et menneskeligt, kæmpe menneskeligt tab, men også et samfundsøkonomisk tab. Det er vi også nødt til at have med i billedet. Hvad er det for noget, man kan spore hos børn fra 0 til 6 år, som du siger, har så afgørende betydning for,
at man fanger det så tidligt. Det kan jo være forskellige ting. Det kan være i dagtilbudene, det vil sige i vuggestuen i børnehaven, hvis man kan se noget mistrivsel på den ene og på den anden måde. Børn, der måske ikke at der møder op, er sultne, eller hvad det nu kunne være. Der kan være forskellige tegn, som vores professionelle fagfolk derude kan gribe, og derved underrette videre i systemet, og vi på den måde kan reagere. Det kan jo være forskellige steder i, kan man sige, de børns liv, at de fagprofessionelle skal være opmærksomme og kan gribe ind, og derved skabe den nødvendige grundlag for, at vi kan videre og gå ind og forebygge, så kan man sige, tendensen, udviklingen ikke fortsætter i forhold til den enkelte. Ja, Claus. Det helt korte svar på dit spørgsmål er, vi sætter grænsen der, hvor familierne kan selv. Men det er jo et meget, meget kort svar. Fik jeg hørt det dernede? Kunne I høre det? Ja, godt. Okay. Jeg ved ikke, om der var et eller andet drill med den her det mikrofon. Så det her debat, den udspringer meget høj grad af det, som har fået navnet Gladsaxe-modellen. Sally Spies sagde jo, at alt reklame er bedre end ingenting. Men lige det konkrete tilfælde er ikke sikker på, at det er rigtigt, fordi Gladsaxe-modellen har faktisk meget lidt at gøre med Gladsaxe. Det handler om, at regeringen har lavet et forslag til, hvordan man griber ind i forhold til alle mulige forskellige former for dataovervågning og sætter aktiviteter ind. Oprindeligt har vi i Gladsaxe set på at gøre det her, og det er derfor debatten udspringer. At kigge på, hvordan kan vi finde de her børn, som måske er udsat på den ene eller anden måde. Så vi har en lidt bedre chance for at se, om der er et sted, hvor der er et problem. Men uden af den grund, nødvendigvis at gribe ind på en eller anden måde, som ikke er ordentligt. Fordi det er meget vigtigt for os, at vi sikrer, at det her er i samarbejde med familierne altid. Det her, hvor man sætter grænsen, det hænger meget sammen med, hvad det er, man synes er vigtigst. Der er en tradition for i Danmark og i den vestlige verden, at familien er det bærende element i hele samfundet. Og derfor vil man meget gerne ligesom lade dem passe sig selv, og de skal have alle muligheder for at gøre det, de synes er bedst for dem selv. Og forældre skal have mulighed for at gøre det bedst muligt for deres børn. Der er bare nogle forældre derude, som har svært ved det her. Der er nogle børn, som har nogle store problemer, som ikke nødvendigvis har noget som helst med deres familie at gøre. Og der er vi nødt til at gå ind og hjælpe der. I det øjeblik, hvor der er tvivl, så kommer tvivlen for os altid barnet til gode. Aldrig kommunen og aldrig familien. Det er barnet, der kommer først. Og I taler altså nu om flere forskellige sådan opsporingsmodeller, ja. Man skal være god til at tage det opløbet osv. Nogle af dem, I må selvfølgelig supplere graviditetsbesøg til alle, opsporing på beskæftigelse, der skal understøtte medarbejdere på beskæftigelsesområdet, opsporing af dagtilbud, og så en data, nu nævnte du der også, Sadal, en data understøttet model, som ikke er der nu, men som er på vej. Eller hvad? Vi arbejder jo allerede med data i kommunen. Altså det gør vi jo, altså helt konkret kan vi jo sådan set i de systemer vi har i dag, kan vi gå ind og trække nogle data, hvor vi ikke nødvendigvis ned på den enkelte, men vi kan jo sådan set se nogle tendenser. Vi kan for eksempel se på nogle socioøkonomiske negative udviklingstendenser, for eksempel i bestemte byområder. Det kan vi helt konkret gå ind og måle, og derved også reagere. Altså helt konkret for at give et eksempel lige nu, kan vi jo se, at ude i Mørkhøjområdet, som er en bydel her i kommunen, kan vi jo se, at der er måske noget på vej her, som vi skal være opmærksom på. Og det kræver, at vi både i dialog med forvaltningen går ind og siger, jamen så det er jo rettidig omhu. Hvad er det, I kan være opmærksom på der? Det kan jo være forskellige socioøkonomiske parametre. Det kan være nogle udsatte familier, der flytter ud i bestemte områder. Og det kan være en række andre. Det kan jo være, ledigheden kan være høj i de områder, eller hvad det nu kunne være. Og det skal vi selvfølgelig være opmærksom på. Så den model, som vi jo ikke oprindeligt søgte om tilladelse til, det var at kunne sammenkøre en række data, som man på derved gennem systemet, altså via data, kunne gå ind og nærmest helt ned på en enkelt familie, sige, at her kunne der være der et eller andet, man måske skulle opspore på. Ja. Men det fik vi ikke lov til, men nu har regeringen så taget med, og det kan være, at vi får det trukket hen over hovedet lige om lidt, og så må vi så tage den derfra. Men mit udgangspunkt er, at vi skal selvfølgelig ikke skabe et Big Brother-samfund. Det skal være der, hvor det giver mening, at vi bruger data, fordi vi skal jo ikke udstille mennesker i vores samfund. Men lad os lige blive ved det, så med det Big Brother-samfund og overvågningssamfundet. Hvor sætter I grænsen? Altså, nu nævnte vi lige alle de her opsporingsmodeller. Der er sikkert flere, der er sikkert mange andre institutioner og sådan noget, der holder øje med en. Der er en skærpet underretningspligt og sådan noget. Hvornår har I sat grænsen for? Fordi mange af dem, I så holder øje med, der er ikke noget at finde, der er ikke noget at hente. Alligevel er man blevet gransket på en eller anden måde, måske, føler man sig, Martin. Hvad siger du? Hvordan sætter I grænsen? Der er ikke nogen tvivl om, at det er det helt centrale i det her. Det er det der med, hvordan behandler man sådan nogle store mængder data, og hvordan reagerer man ud fra det. Vi lever i den der tid, hvor
hvor Facebook ved stort set alt, hvad for et valg vi er lige ved at træffe, selvom vi ikke har truffet det nu. Og der er ikke nogen tvivl om, at der er nogle enormt store etiske spørgsmål. Og min umiddelbare, sådan fra hoften, holdning til det er, at lige så snart der er børn involveret, så er grænsen meget, meget langt ude. Men jeg må også erkende, at det er så vigtigt et område, så det er også svært at stå her og sige, at det er lige præcis der eller lige præcis der, fordi det er vanskeligt, og vi kan meget hurtigt ende med at træde over. Nu så jeg i nyhederne i morges, at man vil overvåge strømforbruget, tror jeg, hos folk på overførselsindkomster, for at se, om der var social bedrageri, selvom man udmærket godt ved, at det betyder så, at man kan se, hvornår man spiller computer, hvornår man er i bad, hvornår man er, altså, og det er selvfølgelig ret indgribende, må man sige, ikke? Fordi man har tit hørt om, at ja, så siger, hvad kan man sige, staten, det offentlige, at de vil tage den her data og bruge den til noget godt, og bruge den til noget, der er godt for dig og til godt for samfundet, og så pludselig så er det sluppet løs, og så er der en liste et eller andet sted, eller også er der, altså du ved, og der er alle mulige datatilsyner, som kommer hen og siger, I har brugt de tal forkert, eller I har overvåget på nogle ting, som I ikke har ret til, og sådan noget. Altså det hører man bare igen og igen og igen. Så det, at I siger, at I skruer op for det her, kan I forstå, hvis man ikke føler sig særlig sådan tryg i den snak her, vi har her, Claus? Det er jo utroligt forståeligt, at folk ikke føler sig trygge, hvis man synes, man er på vej ud i et overvågningssamfund. Jeg synes, der er tre ting, vi skal huske at få med hjem herfra i dag. For det første så er vi overhovedet ikke interesseret i at etablere et Big Brother-samfund. Og for det andet, så synes vi, at familierne er det vigtigste, og de skal have alle muligheder for at lave en succes for sig selv og for deres børn og for alle. Men hvis det er i den situation, at vi risikerer at stå med et barn på et tidspunkt, som har fået en dårlig barndom, og måske et sted, som kunne være helt andet og meget bedre, så vil vi under ingen omstændighed være dem, der er ansvarlige for det. Så vi bliver nødt til hele tiden at have det for øje. Men det betyder ikke, at vi har lyst til at overvåge folk for alle mulige mærkelige ting. Det er sådan en mærkelig flydende grænse, som er meget svær at definere, men det handler om at sikre, at det vi får skaffet om her, det kun er et eller andet, som giver en idé om et eller andet. Og så baserer vi det hele på en menneskelig dialog bagefter. Det er ikke et spørgsmål om, at du trækker ud, at du er en dårlig forælder, og du er en dårlig forælder, men du er en god en. Det handler om at se nogle risici, og så forholde sig til de der risici, så det ikke bliver en overvågning. Ja, og så åbner vi op for spørgsmål, hvis der er nogen, der har nogle kommentarer, eller noget, de gerne vil sige, eller noget, de undrer sig over. Så bare lige prøv at få øjenkontakt med mig, og så kommer jeg lige ned, fordi nu har vi... Nu har vi muligheden, kan man sige. Kan I prøve at fortælle os, når kommunen får fat på nogle af de her borgere, som man måske mistænker, eller hvad jeg ved ikke, man kalder det, hvad for et ord man bruger, for at der kan være noget, man skal holde øje med her. Når det så viser sig at være falsk alarm, hvordan forklarer man de borgere, hvorfor man overhovedet er kaldt til samtale, hvorfor overhovedet man er fokus på dem, eller sådan noget? Kan man ikke risikere, at der er nogen, der først der synes, man er gået over en grænse? Eller er det aldrig på tale? Selvfølgelig kan man risikere det, fordi hvis man nu rent faktisk har en velfungerende familie, og man gør alt, hvad man kan, og man har den her daglige kamp mod ting og sager, som alle forældre kan havne i, og man så pludselig bliver kaldt til kommunen, og man ikke synes, man har gjort noget forkert, så synes man selvfølgelig, det er helt forkert, og det har man sådan set i sin gode ret til. Men det betyder jo ikke, at vi har gjort det for at genere nogen. Vi gør det jo netop for at gøre det godt, og det er der, hvor den her menneskelige dialog og ordentlighed den kommer ind, fordi der er hele tiden respekt, det skal der være for forvaltningen i hele den måde, vi håndterer borgerne på, der gør, at man føler sig godt behandlet. Det er ikke for at mistænkeliggøre. Jeg kan ikke lide det der udtryk at være mistænksom. Det er en bekymring, vi har om et eller andet, og hvad hedder det? Og hvis det viser sig, at vi har bekymret os uden grund, så skal vi alle sammen være glade, i stedet for, at der er nogen, der skal være ked af det. Men også den, der er blevet mistænkt, eller den, der man har været bekymret over, skal vedkommende også være glad? Det er et spørgsmål om at håndtere det ordentligt, menneskeligt og respektfuldt. Okay. Jeg hedder Morten. Jeg er egentlig lidt nysgerrig efter, hvordan I stiller jer til den situation, som opstår i rigtig mange kommuner, når man gennemfører den her tidlige indsats, tager kontakt til en familie, opstarter en børnefaglig undersøgelse, eller hvad det nu måtte være, og så flytter familien. Sådan som lovgivningen er i dag, så laver man sådan en interkommunal underretning, og sender alle papirerne i sådan en stor bunke videre til næste kommune, så sker der ikke en skid mere. Og så skal de ligesom starte hele vurderingen op igen. Den der situation, der kunne jeg virkelig godt tænke mig at høre, om I
som jo bor og er valgt i en kommune med relativt mange midler, kunne være interesseret i at blive foregangskommune i forhold til at have en mere håndholdt overførsel. Altså man rent faktisk afsætter nogle driftsmidler til, at der er en socialrådgiver eller lignende her fra kommunen, som tager med og taler med rådgiveren fra den nye kommune. Ikke? Altså ligesom følger sagen til dørs på en mere sådan, personlig måde. Så man sørger for, at der, altså, den bliver taget hånd om, og ikke bare bliver et nummer, man sender videre til næste kommune. Særdal? Det er en vigtig pointe, og det er jeg ret sikker på, at vi også gør i et eller andet omfang i vores system, men det er formentlig ikke nok. Altså det, der har været udfordring på det her område, det har været netop, at vi jo har også manglet, kan man sige, ressourcer på det område, og der har en del af tidlig indsats netop været at opnå mere på området. Men lige præcis den problematik, det er noget, jeg personligt vil forfølge, fordi jeg er lidt usikker på, om vi gør det tilstrækkeligt. Fordi det, der jo er netop, problematikken er jo netop, at der går noget tabt i hele systemet. Og jeg har jo siddet i børne- og ungeudvalget, hvor vi netop skulle tvangsfjerne børn osv. osv. At der går en masse viden tabt, når man enten om det er så fra en kommune eller mellem forvaltningerne. Og det skal vi være meget, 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 meget bedre til, fordi det, der jo tit og ofte er frustration fra nogle af de her familiers side, det er jo, at de føler sig tabt i systemet. At de på en eller anden måde ikke kan følge med længere, og derfor er en håndholdt indsats, om det er så overgang mellem kommunerne eller overgang mellem forvaltningerne, at den er ret nødvendig. Og det er også noget af det, vi har forsøgt i Gladsaxe i forhold til det her med, at vi har haft nogle frikommuneforsøg i forhold til netop, kan forvaltningerne blive bedre til at samarbejde omkring nogle af de her familier for eksempel. Så, men en relevant problemstilling, og jeg vil i hvert fald tage den på mig i forhold til lige præcis den overgang. Men kunne det være en idé, det der blev foreslået konkret her med, at der faktisk er en person, der går med, de tager med over og afleverer den fysisk nærmest rapporten, ja, og siger, har I læst det her, har I forstået det her, og får en underskrift på nærmest, ikke? Det er det, man næsten forestiller sig her, fordi at man igen og igen har hørt om de der nomadefamilier, der tager fra den ene kommune til den anden og flygter fra problemerne, og inden man kommunen når at sætte sig ind i en sag, så er de flyttet igen, ikke? Kunne det være en mulighed, Claus? I gamle dage så hedder Gladsaxedagen jo budgetdagen, netop fordi den udspringer af, at borgmesteren lige er kommet med sit budget. Så derfor er det jo en super god idé, at vi har de her borgercaféer, hvor I kan komme med nogle input. Så jeg vil tage i hvert fald det der med til budgetforhandlingerne og finde nogle penge til at sørge for det. Derfor synes jeg, det er en sindssygt god idé, og det gælder også i det øjeblik, der er nogen, der flytter ind til os, at vi kunne henvende os til den kommune, de kom fra, og prøve at tage en snak. Det ligger sådan, at rigtig mange af dem, som har problemer, der er en udfordring i forhold til, at fordi vi har haft store problemer med at holde på personalet i de her afdelinger, hvor vi har alle vores rådgivere, at der er for stor personaleudskiftning, der er for meget sygdom, og der er folk, der holder op og sådan noget. Så desto mere vi kan gøre for ligesom at gøre det her håndholdt, og den samme person, som kender familien, kender sagen, kender på barnet, kan holde fast i det her, desto mere får vi ud af det, og desto større chance er der for at få en succeshistorie ud af det. Super godt. Martin, har du kommentar til det, eller nej, er du enig? Nej, altså ikke andet. Det var næsten et borgerforslag, det her, ikke? Det var nærmest alternativet her. Der, altså, jeg synes også, sådan set også, det er en glimrende idé. Det kan man jo ikke være uenig i. Nej. Altså, så absolut. Nå, men ja. Det kan godt være, I sidder og står her og siger, at man ikke kan være uenig i det, men der er vel ikke et økonomisk incitament til, at en kommune hjælper en anden kommune. Altså, det med, at der er et problem, der flytter ud af kommunen, det er vel ikke sådan, som man altså, tænker. Altså, der bliver nødt til at sige, at det er en af de ting, som jeg synes er enormt interessant at opleve, når man som ny kommer ind i det her. Det er jo også det der med, at en kommune eller det offentlige som helhed er jo altså sådan en lidt, man kører sådan lidt sjov kasseøkonomi, ikke? Hvor nogle gange så undslår man sig nogle udgifter, selvom man egentlig godt kan regne ud, at de ender på den anden side af gangen, eller i regionen, eller i staten, eller et eller andet, hvor man nogle gange godt kunne ønske sig, at det kunne lade sig gøre, have et større sådan helhedssyn og kunne se, at det kan altså godt betale sig her, fordi ellers så får vi et problem på beskæftigelsesområdet om 10 år eller et eller andet. Ikke? Men det er ikke altid, det kan lade sig gøre, fordi det hele er så opdelt. Ja, okay. Så der skal også være en form for samvittighed. Ja, særligt. Kan I have jer på? Ja. Ja. Jamen, der er en win-win situation i alle situationer, når vi snakker om det her. Det er jo også derfor, vi netop har opnummeret på området. Det er jo fordi, jo færre sager man har som per sagsbehandler, det er bedre, kan man sådan set både lave det opsporende, opsøgende, men også det forebyggende arbejde.
Så det her med, at man ikke vil tage, kan man sige, en økonomisk byrde på sig for en anden kommune, det er ikke det, det handler om. Det er mennesker, vi taler om. Det vil sige, de skal have den behandling, den nødvendige behandling, fordi vi alle sammen vinder på det i sidste ende. Vi vinder nogle mennesker til fællesskabet, men samtidig samfundsøkonomisk er vi også med til at skabe grundlag for, at vi så måske kan prioritere andre steder. Yes. Og så har vi en kommentar herfra. Ja, hej, jeg hedder Lise. Jeg er nu kommet særligt til at sige noget om det, men Claus, du sagde netop, ikke, at der var for meget sygdom, og der var for meget vekslen fra den ene rådgiver til den anden. Altså, der savner jeg for at vide, hvorfor er der. Vi ved alle sammen, hvorfor. Men altså, du siger det bare som om, sådan er det jo. Ja. Det var den ene ting. At man ikke vil gøre noget ved det. Jamen, hvorfor sørger man ikke for, at der er nogle flere socialrådgiver, i stedet for, at de bliver kørt ned og så videre, ikke? Det er altså nogle ting, der er meget vigtige at få at vide, hvorfor er det? Altså, kan I ikke gøre noget ved det? Sådan at der bliver en bedre håndholdt hjælp. Og en anden ting, det var at det med dataindsamling. Der har været nogle væmmelige historier om, at børn er blevet opfordret til at udfylde nogle skemaer om, hvordan de har det med det ene og med det andet og det syvende. Ikke? Og som man så for evig tid ved, at ens børn står opført som haveværende dårlige i den ene eller den anden situation, og stresset eller ked af det, eller så du er bange for, at det, man registrerer, ja, det bliver hængende? Ja, det er der i høj grad. Ikke? Ja, at det bliver ved med at være i systemet. Ja. Lad os tage det første, Claus, det her med, altså, hvorfor tager I det for gode varer, faktisk? Vi tager det absolut ikke for gode varer, og det er derfor, at vi har tilført 18 millioner ekstra om året, og vi er parat til at tilføre markant flere midler, hvis det der skal til, fordi det her, det er noget, der ikke må gå galt. Det skal fungere. Det er derfor, vi opnormerede rigtig meget på antallet af socialrådgivere. Så det, du siger, det er, at de indrømmer dermed jo så også, at de har haft for travlt, at de har for meget. Det kan jeg jo ikke sige andet end, at det har de åbenbart haft, og ja, det har vi selvfølgelig så adresseret, da vi er blevet opmærksom på det. Det er jo sådan, ting fungerer, at vi kan ikke spå om problemerne, inden de er der. Sådan. Det andet i forhold til det, der du siger med, at der er nogen, der har observeret, at deres børn er blevet registreret. Nu er det jo ikke en kommunal ting, det er en statslig ting, hvor det er data er indsamlet, men derfor forstår jeg godt problemet, og det er det, der er hele pointen her, at vi skal sikre, at vi får noget ud, men vi skal ikke have, at vi gemmer ting og et eller andet. Men det er jo sådan, at vi kan ikke undgå at vide, at folk bor her i kommunen, og de går her, og de er arbejdsløse eller ejer et eller andet. Det ved vi, og derfor så bruger vi det til at se, om der er nogen, vi kan hjælpe, men det er stadigvæk noget, som vi ikke gemmer som sådan et eller andet, at nu har vi haft dig mistænkt eller et eller andet. Det er hele tiden det her personlige, vi skal frem til. Der er en udløbsdato på nogle af de ting, I skriver ind, eller hvad? Er det det, du siger? For ellers, så, hvis der ikke er manuelt en, der går ind og fjerner det, så bliver det der vel? Ja, hvis ikke der kommer nogen sag ud af det, så er der slet ikke nogen udløbsdato, for der er ikke nogen startdato. Så er der ikke nogen startdato. Så er der ikke nogen sag overhovedet. Godt. Jeg hedder Mia. Og jeg var egentlig bare nysgerrig på, om man allerede sætter ind, før barnet overhovedet er født, ved hjælp af forskellige mentorprogrammer til blandt andet unge forældre, fordi jeg tænkte, det kunne være med til at forebygge en masse fremtidige problemer. Så du foreslår faktisk endnu mere sådan, kan man sige, data til at hjælpe, til at kigge fremad, og det kunne være alt muligt, lige fra økonomi og sundhed og sådan nogle ting, forestiller jeg mig. Særdan? Ja, det gør vi jo. Vi har jo, altså som en del af det op til tidlige indsats, så har vi jo det her graviditetsbesøg, altså hvor vi kommer hjem til folk, hjem til vores borgere, for netop at snakke om graviditeten, snakke om også de udfordringer, der kan være ved graviditeten, men også at snakke om, når barnet så er født. Så på den måde er der også mødregrupper i kommunen, de er sådan, nogle af dem er selvorganiseret, men kan man sige, forvaltning er indover, familieafdeling er indover i forhold til den del af det, og det synes jeg bare, vi skal fortsætte med. Det er et rigtig godt initiativ, fordi at vi derved kan måske være med til at forebygge nogle problemstillinger, der kan opstå sidenhen, når barnet så er kommet til verden. Så det er jo fantastisk, at vi har det i kommunen. Må jeg lige spørge dig, du virker ikke særlig bange for sådan noget, at kunne stå i et kartotek og sådan, så du vil synes, det var en god idé, det her med at endnu mere at skrue op for, hvad kan man sige, på en eller anden måde, sådan noget big data, hvor man simpelthen for eksempel prikker til dig og siger, vi kan se, at du i din familie har haft de her udfordringer. Er det okay, vi holder ekstra øje med dig? Altså, jeg synes i hvert fald bare, det er vigtigt, at der er rådgivning at hente for familier, så man ligesom kan forebygge de her. Ja, men hvordan vil du have det med, hvis den dag du en dag skulle have børn, at der var nogen fra kommunen, der sagde, der er altså en større chance for, at der i din familie opstår de her de problemer, og derfor holder vi ekstra øje med dig. Vil du have det fint med det? Altså,
altså jeg tænker, at det er en god idé, at der ligesom bliver holdt øje med det her. Ja. Så du føler tryg. Ja. Det er nok også an på, hvordan man siger det, ikke? Og hvordan man, og man forstår, hvorfor det er et tilbud, ja, og ikke et påbud måske. Det er vigtigt lige at være opmærksom på, at det her er noget, vi gør for alle forældre i kommunen. Det er ikke kun nogen, hvor vi tror, der er et problem eller noget. Alle får mulighed for at få den her støtte. Super. Og det er også vigtigt at sige, at hvis ikke vi får tilført ressourcer nok til at få gjort det her, vi får uddannet de medarbejdere, vi har osv., så kan vi blive med at lave det her tidlige indsats så længe, sådan så det ender med, at vi er allerede ude at tjekke, allerede inden forældrene er blevet født. Så vi skal være sikre på, at vi får gjort det ordentligt. Allerede inden forældrene er blevet født? Ja, lige præcis. Det er tidligt. Ja. Havde du også en? Ja. Jeg hedder Bente, og jeg er i forbindelse med nogle syriske mennesker, som jeg tit oplever, at de ringer til kommunen og vil gerne tale med en sagsbehandler, og de har aldrig tid. Jeg går i spåne over at høre, at de ringer og bliver afvist hver evig eneste gang. Hvad er det for nogle sager, de ringer om? Det er familiemæssige sager, det er økonomiske sager, det er deres situation i al almindelighed, hvor de siger, at det her kan vi ikke klare, og jeg prøver, hvis jeg kan hjælpe nogen af dem, men jeg er altså ikke politiker eller økonom. Men, hvem ringer de til? Er det socialrådgivere? De ringer her til Rådhuset, til socialrådgivere, sagsbehandler, eller hvad pokker det nu hedder, og de får en sludder for en sladder, og der kommer aldrig nogen ud af busken og hjælper dem. Nej. Det bliver jeg frustreret over. Ja. Sådan. Men jeg håber ikke, at det er en sludder for en sladder, fordi jeg vil gerne tage den mere videre, altså hvis det er, at de ikke kan komme igennem. Men det håber jeg i hvert fald ikke er tilfældet i kommunen, fordi hvis det er det, så skal vi i hvert fald have gjort noget ved det. Kan man klage over sådan noget? Hvad? Kan man godt klage over sådan en... Jamen det kan man sagtens. Vi har en borgerrådgiver, men I har jo sådan set også jeres repræsentanter, det vil sige, vi sidder jo sådan set skulle gerne varetage borgernes interesse i Gladsaxe. Men helt konkret, den problemstilling, den vil jeg da gerne tage med videre, fordi... Mit indtryk er, at kan man sige, kontakten, dialogen til kommunen, uanset hvor man befinder sig i livet, gerne skulle fungere. Det er i hvert fald den oplevelse, jeg har. Og så kan det godt være, at der så lige præcis i forhold til den målgruppe, som der, hvor der også kan være nogle sproglige vanskeligheder, fordi vi taler om nytilkomne flygtninge. Og det skal vi selvfølgelig være opspurgt. Det er en problemstilling, som jeg tager på min kappe. Det er også sikkert, hvor mine kollegaer vil tage med. Også videre til den specifikke forvaltning, det drejer sig om. Ja. Og så er der vel også den mulighed, at de borgere, der har ringet ind, simpelthen ikke forstår, hvad de har fået at vide. Altså simpelthen ikke har forstået, at det er jo også en problem. Det kan jo gå med begge veje. Martin? Jamen det, jeg vil bare lige i forhold til det, jeg vil sige, det er jo et glimrende eksempel på, at nogle gange, så selvom jeg har fuld tiltro til, at vi har en masse fantastisk dygtige medarbejdere i Gladsaxe Kommune, der gerne vil gøre alt det gode, så tror jeg også, at nogle gange, så kan vi stå inde i byrådssalen og beslutte en masse ting og være meget fornem og visionære og alt muligt. Men hvis ikke den medarbejder, der er ude i den yderste ende, er enig, eller har en anden dagsorden, eller føler ejerskab, eller føler sig uddannet, rustet til at gøre det, jamen så sker det jo ikke. Og vi er nødt til at nå hele vejen derud med budskaberne, ellers så lykkes det ikke. Og nu har vi en ny. Ja, hej. Jeg har tænkt over, at altså, det er super godt det her med de her tilbud, der er med, at man kan få psykologhjælp her op på kommunen, hvis man har nogle problemer. Og jeg har også selv haft fået hjælp herop fra kommunen af nogle psykologer og sådan nogle ting. Og det er super godt, men når så man er udfordret, når man er i skole, så synes jeg bare også, det er rigtig vigtigt, at lærerne og pædagogerne, der er ude på især folkeskolerne, hvor de lidt yngre børn de befinder sig, altså at de er mere orienteret eller uddannet om, hvordan man skal håndtere sådan nogle her børn, der lever i familier, hvor tingene er lidt mere udfordrende end for mange andre. Så jeg tænkte bare på, om I ikke synes, det burde være en prioritering, at de her lærere og pædagoger, de ligesom får at vide, hvordan de skal håndtere børn med, altså hvor forældrene er i konflikt, eller, og det ligesom har påvirket dem meget. Tænker du her på, hvordan man generelt som ansat eller som sådan pædagog eller lærer behandler og arbejder med det her, eller tænker du på, at de skal have at vide, hvilken elev det er, det drejer sig om? Er det sådan noget der? Nej, jeg tænker på altså, ja, generelt, hvordan de skal håndtere det, og ikke sådan, at de skal vide, hvilket barn, der er udfordret. Nej, okay. Ja, Claus? Det er noget, som vi er meget opmærksomme på, det der, for jeg forstår godt din pointe. Nu er der begrænset for, hvor meget vi kan efteruddanne lærere i samtidig på en gang, selvom det her er et fokusområde. Så den måde, vi har grebet det an på, det er, at vi har en række konsulenter, som kommer ud og hjælper fra forvaltningens side. Og det kan godt være, at det ikke altid er det rigtige,
men vi er nødt til ligesom at komme med og understøtte med nogen, der virkelig har specialviden. Og vi arbejder også på at sikre, at der bliver noget uddannelse, sådan så folk er virkelig veluddannede, dem der tager sig af sagerne. Altså, vi tager lige den sidste, undskyld, men vi tager lige dagens sidste kommentar, for vi er faktisk ved at skride tiden, når vi vil være skrevet. Og jeg hedder Helle. Jeg bliver nødt til at reagere på, hvor du siger, vi har nogle rigtig dygtige medarbejdere, der gør, hvad de kan. Det er ikke mere end omkring halvandet år siden, at vi fik at vide, at jeg er i netværk for flygtninge indvandrere, at man i jobcenteret havde haft en 100% udskiftning af medarbejderne. Og den udskiftning, der er, og den nye jobkonsulenter, nye på det punkt, og nye der er under oplæring. Altså, folk er så nye, så man når ikke at give viden videre. Det er så frustrerende, så I drømmer ikke om det, når man skal prøve at hjælpe de familier, for dem man skal snakke med, aner faktisk mange gange ikke, hvad der er op og ned med lovgivning. Og det er mere alvorligt, end I tror, fordi til sidst giver man op. Jeg har flere gange prøvet at sige, jamen så må vi gå til borgerrådgivning. Der stejler de, nej, vi skal ikke være tuller, det er slet ikke. Og så går det bare, der er ingen, der giver meddelelse om det. Så det er et meget stort problem, at der ikke er nogen, viden er forsvundet med lovgivning på mange af områderne. Det er i hvert fald det, vi oplever. Tak skal du have. Tiden er nemlig gået, så jeg skal bare lige høre, er det her ny viden for jer, eller ved I godt, er det et fokusområde? Claus? Bare en enkelt kommentar hurtigt, og det er, at man kan godt have rigtig dygtige og engagerede medarbejdere, selvom de ikke nødvendigvis ved alt om lovgivningen, fordi den er ekstremt kompliceret. Men i og med, der sker en udskiftning, så må der være et eller andet galt i det der. Men det er det, vi er klar over, at der er en række områder, hvor der er en alt for stor udskiftning, og derfor vi lægger rigtig mange penge i at sikre, at der kommer en opnormering, så de ikke får flere sager, end de kan håndtere. Det er ekstremt vigtigt for os, og derudover en seriøs gang uddannelse for dem, der er. Og vi skal have den der overlevering med. Det er ikke godt nok, og det er jo derfor, at er der de her problemstillinger, som man også kan gå videre med i forhold til enten politikere, men vi har jo netop også i Gladsaxe valgt, og nu er det jo blevet, han sidder lige derovre, en borgerrådgiver Preben, som sidder derovre. Det er jo for netop, at vi hele tiden kan blive klogere på at fange op, og kan vi lave tingene om, hvis det er problemet er. Men det er rigtigt, der er en konkret problematik på beskæftigelsesområdet, som jeg i hvert fald også har været ops på, at der er en stor udskiftning. Og det kan være skyldes mange faktorer. Det kan jo netop være, at det går lidt for hurtigt, men det kan også være ledelsesmæssigt problematik. Og det har vi også fokus på. Det følger vi nøje, og det følger vi tæt, også i dialog med de enkelte forvaltninger. Super. Og en ganske kort bemærkning her til sidst. Og så understreger det jo bare, at vi har et kæmpestort ansvar som arbejdsgiver, for at sørge for, at vi har dygtige medarbejdere, og vi fortsat har dygtige, og vi kan tiltrække, fastholde og udvikle dygtige medarbejdere, så de også har lyst til at blive. Og med det så satte vi punktum for den tredje og sidste debat her i Borgercaféen med byrådets medlemmer, nogle af dem i hvert fald, og man kan stadig lige prikke dem på skulderen, man kan stille dem spørgsmål, man kan kritisere dem, man kan gå ind til borgerrådgiveren, måske skulle vi også have en politikerrådgiver, jeg ved ikke, det virker sådan, jeg ved det ikke, den kan I tage med videre, den er ganske gratis. Tak skal I have alle sammen, have en rigtig god weekend.